Nøjelse. Rejse. Hold i dig. Nøjelse. Fedt at se dig. Lige måde. Du er klar? Er det dig, der har sådan en? Det er fandme ikke noget mig at gøre det her. Det er ikke så fint. Jeg er totalt blind. Hvad er det her? Kan du se dig? Det er godt. Ja, det har jeg. Det handler om. Ja, det er det. Så, klar. Efter en hård sæson. Ja, det var det. Ja, det er det. Vi har bare over. Jeg tror, at efter ferien og indtil slutspillet var vi nærmest det. Den tredje bedste hold, ja. Pointmæssigt også. Jeg har trænet lidt. Det er sat til dag. Det kan være, der sker et eller andet. Det ved man jo aldrig. Men jeg kan jo ikke sige, at der er forskel. Det vidste jo ikke. Du vidste det. And in the winter, I think it's only two. I'm not even playing. In the winter. Han kan bare fylde så meget ret, du sagde. Hvad? Jeg troede, der var tyser. Det er enjoyed, but it has to be fucking fun. Anybody has to be fun. There'll be loads and loads of conversations, and I'll point somebody out to talk to all the time. And in the beginning, we need to learn each other, to try and find out what we can do. Når det er afstand, skal være længere. Ja, det er længere end normalt. Can you go behind and up? The next two, you decide, guys. Do whatever exercise you prefer. You decide, just go. Okay, guys. 8 seconds. Okay, guys. Now focus a bit, and then just let's go. Try to do your best. 11, warm up. Ja. Advarsel. Change. 18. Wait for the signal, Rafal. Wait for the beep. One more. Come on, Nico. Get up. 22. Come on. Come on. All the way. Come on. All the way, guys. Come on. Get in. Come on. Get in. Banda out. Cool. Banda out. Good work, boys. Mess now. 3, 2. Come on, guys. 23. Oh, get a warning. Wait, Rafa, come on. 23. That's it. Come on, come here.
ned og højrekyld, så får du den. Husk det. Så får du den, hvis du retter ned der. 24-4 24-5 Det er det. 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 Det er